Skal de bare sidde og svare på tingene, eller? Ja, det vil være dumt ikke at svare på de spørgsmål, man får i hvert fald. Hvad er yndlingskage? Kage? Bare kage? Ja. Er der nogen udfordring, I ikke vil tage? Nej. Jeg kan ikke nævne grænsen lige nu, men der kommer sikkert en grænse på den. Det vil sige, at folk kan også stille jer udfordringer. Hvad? Ja, sagtens. Go for it. Ja. Du må også gerne tage mod udfordringer. Jeg vil gerne udfordres inden for stort set hvad som helst. Udover ting, der indeholder kaj. For det kan jeg ikke lide. Jeg vil også gerne tage mod udfordringer. Jeg vil gerne udfordre os inden for spis meget, drik meget eller andet. Helst ikke alkohol. Det er ikke indholds mig. Og så gør et eller andet. Hvorfor ikke? Hvordan har I det med nøgenhed? Ja, det har det meget godt med, i hvert fald i badet. Altså, der er ikke noget problem. Badeforhænger og mig, vi har det bedste forhold. Sådan, nå, jeg er blevet nøgen igen. Ja, det er jeg. Nøgenhed i offentligheden, det er måske lidt... Du er mindreårig, du må ikke. Præcis. Jeg har ikke lyst til at gøre noget folk til du, så det er sådan lidt... Hvad sagde I? Det vil du sige. Hvad skal udfordringer handle om? Alt. Hvad vil du? Hej, jeg hedder Frederik, og jeg vil gerne udfordre til at spise og drikke.